Så... Hvad? Yes. Som vi aldrig har været her. Nej, jeg har været ude og rullet op. Det lyder da helt vildt godt. Det er mere spørgsmål, om du er klar. Ja, jeg er klar. Til at... Her er så kan der tælles point. To. Det var eddermandens smerte. Det her, det er et meget, meget usportsligt ord. Det er det, vil jeg sige. Ingen retfærdighed i dag. Tog til Europa. Ja, det tror jeg. Så er det, vi gør.
sidst. Det var det nok. Men 28. Så. Det er jo langt nok, så skubber jeg til den ældre. Det må du sgu ikke bruge. Åh, oh, lad os se, jeg er fire så mange. Det er nemlig nødvendigt. Ja. Snule to, eller gjorde noget ved trussen. Ah, det er måske meget tyndt. Kan den lige rende siden af og tage den af? Det var det, kan jeg. Det kunne den sgu der, tror jeg. 4. 10. Det blev 4 til Europa. Nå, det var tidligt, du tømte mig lidt. Ja, men det gjorde jeg altså. Du gjorde den jo ikke med den pind. Han var modig. Ja, jeg kunne se det. Det er en dårlig udmåling. Nej, det var det faktisk ikke. Det var en dårlig aften. Det var faktisk en rødt. Ja, det er tit, det. Ja, det var en dårlig aften. Ej. Der er 34. 6. Det gør du bare, Robert. Det var jo meget godt kigge ud. Men tempoet kunne være anderledes. Det kunne godt have været bedre, ikke? Stadigvæk dig. 10. Det er dårligt tempo, jeg giver. 9. Det blev 10. Så var der serveret. Det er der. Det er en fjerde gang. Six.
12. Den skal jo give det, så går det galt. 20, siger Tom. Sådan har han Det er det, vi er med. Hej, Tom. Du er faktisk med rødt. Hej, for fanden. Der er sådan 38. Nej, det skulle du ikke have købt. Du skulle høre om den røde, det er jo. 4. Det skulle den ikke. Gruppe 4. Jeg laver dem så tit. 10, så.
Det var lidt bil. Ja, det var meget fint. Nej, hvad skal den røde lave over? Det er ikke råbet. Ah, det kommer frem. Ja, det kommer lidt frem. Så. Men det var da tåbeligt. Skal den lige lave? Den blev da nok lidt spids. Nej, den er god nok her. Der hjem, der er aldrig kommet. Nej, det er ikke. 16. Det er sådan, man spiller sig til en direktør. Ja. Ja. Jørgen.
10. Det kan da ikke være for dig. Nej, undskyld. Jeg skal nok lade være blandt. Det blev 4 til 2. Hvor er der serveret? Ja, det skal. Nej, det er sgu. Nej, den når vi ikke. Den er heller ikke. Så der har været tale om en decideret spilmæssig fejl. To. Det er ikke en skid, det er en 6. Oh.
20. Du kan ikke lade være, du vil det der, ja. Som den næsten ikke kan lade sig gøre. Jeg bliver ved indtil det lykkes. 10 kroner. Standhaftig. Ja, det skal man fandme sige. Men det var bedre den her gang. Jamen, det er næsten ikke til at gøre det. Så er det svært, åbenbart. Aha, men. Og der ikke er mere afstand. For aldrig. Rejse det så. Over 12. Så jeg skal selvfølgelig have mere. Så
12. Det var ikke pænt. Så gider du vel ikke engang at gå i hul? Ikke denne gang. Det var jo satans. Ej, for satan. 12 Det var dumt. Det er det, man ikke. Det var dumt, du. Når man har den i hånden. Nej. Så gænger den hård nok. Jeg skal jo være så ultra tynd, hvis du skal gå for den der. Det ved jeg også, at du... Ja, tak. Du skal jo have gået bagom i stedet. Ja, det skulle jeg gøre. Det var også min første tanke. Ja, jeg kunne godt se, at du stod. Ja. Den har jeg ikke bedre med. Fire. Det er altid nemt at... Ja. Ja, det er jo det. De bedste spillere, det er rygspillere. Ej, hold nu op for... Ej, fokker. Løb.
hurtigt. Det er sagt. Jeg var klaret med en bag. Jeg skulle lige til at sige det. 38.
2. Robert 14. Ja, det var sgu ikke så dårligt, at den ikke er lige undervejende der. 18. Så tæt på. 26. Ja. 34. Ja, jeg tror sgu lige, jeg bliver nødt til at hente styrklods. 14. Så i hvert fald helt sikkert på den tid. 42. Ja.
syg ved den gris. Ja. Så tak. Tak. 6. Ja, det var jo ikke meningen, jeg skulle have ham over 18. Det var dårligt sigt, eller støt. Seks. Renset. Ja. Tom, to. Så.
6. Ja, den fik skæmmet nok om den her. Den Karsten, 34. 26. Den går udenom. Robert, 40. Var det ikke noget sejler lige der. Hold. Meisten. Så, 16.
4. Robert 4. Robert 14. Hatten. Seks. 22. Fire 34. Ja.
34? Nej, det er uretfærdigt. Så spiller du den, og så gør den det. Ja, når det endelig lykkes, du. Ja, det har været 24. Det var sgu ikke fortjent, det her. Hvor var den? Det er den der. Ja, det er jo på rammen ikke. 32? Ja, så er det sådan ude. Tom, 4. Thank you.
Det er igen på hele.
2. Mangler syge. Seksogtyve.